Tosic. Lawrence Wright med rebounden. Og så er de ikke klar, og så får vi altså det skrald og de elastikker at se, som vi havde forventet. Lawrence Wright med et alley-oop, og han har altså endda overskud til lidt flere. Altså prøv at se, det er også af. Godt forsvar. Søren E. og Mihailovic er helt fri. Tosic. Ind til Søren E. igen. Og så kommer han altså flydende med et pladelåg af dimensioner. Subara er stukket af. Masser af rutine. Lawrence Wright. 1000 på Subara. Tilbage til Doko. Var det godt spillet. Og så får vi et skrald med fejl. Ja. De elastikker, som jeg synes, jeg har set, dem har vi altså for alvor fået frem. Men det er det samme spil, som vi så før. En pick and roll situation, hvor der bliver hetset kraftigt på. Weakside kommer slet ikke på en lille knæskade, der sprayer det ind med is, og så håber han er klar. Lawrence Wright. Lang toer. Begge to har spillet fuld tid. Og vi får en Angers rebound og 2 point. Og jo også os selv, jo. Iversen scorer 2 point. Jonas Bur blokker, men den bliver... Altså var topscorer i Banja Luka. Ja, hvor han fortsætter. Og slutter det. Og han dunker på